Jeg forstår det ikke. Jamen, det var jo dig, der fandt stenene allerførst. Ikke de der. Det var ikke dem, jeg fandt. De andre, de gnistrede. De var flotte. De føltes også helt anderledes. De er byttet ud. Og du tror, det er ham, fritidsstykkerne? Ja, det er ham, der har byttet dem om. Men hvorfor skulle han dog gøre det? Jamen, for at få dem selv, selvfølgelig. Den der dykker, det var jo mens jeg sov. Så jeg kan jo ikke være ansvarlig. Man skal jo sove. Det er lige meget, herr Mortensen. Vi må bare have fundet ham. Han har de rigtige sten. Hør, han sagde, han var svømmet herop nedefra. Hvad var det, det hed? Det hed Olstroppen. Holme Olstroppen. Og han var svømmet herop? Ja. Det kan man ikke. Nej, men han var også svømmet forkert. Holme Olstrop. Det er jo der, onkel bor. Ja, det er jo der, A38 har sit hovedkvarter. Det ved vi jo godt. Vi har jo selv været der. Nå, bevares. Jeg vil jo bare... Jamen, så er det der, han er. Og så er det der, de rigtige sten er. Ja, det er klart. Vi må afsted med det samme. Vi tager afsted straks. Det kan vi ikke. Det er jo A38, der skal sørge for, at vi kommer hjem. Ja, og han ved jo ikke noget om alt det her. Så må vi sende besked til A38. Ja, hvordan det? Det kan vi jo heller ikke. Ikke give op. Det sagde mor altid. Hvad sagde mor altid? At vi ikke skulle give op. Sagde hun bare det sådan? Ja. Og mor havde ret. Mor er en... Brevand! Hvad behar? Brevand! Hov, unge dame, min det mor er sådan, nydelig. Det var sådan, at julemanden sendte besked til A38 med en brevand. Kan I ikke huske det? Jo, og da du kom ned med den under armen. Nemlig. Det kan jeg godt huske. Så har han måske flere brevander. Måske er der en til et eller andet sted her. Ja, glimrende. Ja. Lad os finde dyret. Ja. Og så sender vi besked til A38 i Holme Olstrup. Ja. Og så klapper fælden i på vores... Ja, fritidsstykker. Ja, han kan bare vente sig den. Fritidsstykker. Ja, fritidsstykker. Det sten skulle op til julemanden. Jamen, Fifi, det er jo dig, der er julemanden. Du vil jo opfylde ønsker. Fordi jeg så gerne vil gøre folk glade. Ja. Kom så med det sten, Fifi. Vi har fået både det og det andet. De sten har gjort dem krontosset. Det er ikke din skyld, Fifi. Jo, det er min skyld alt sammen, fordi jeg vil være julemand. Så hold dog op med at være julemand. Det gør jeg jo ikke. Fifi, giv mig de sten. Jeg har dem ikke. Jeg kyler dem ud i entréene. Lad dem ligge. Det er deres skyld, det hele. Jeg ønsker, at Fifi ikke er julemand mere, men min egen gode, gamle Fifi Jørgensen igen. Åh, nu er du min egen gode Fifi Jørgensen igen. Hvad siger du, mor? Jeg siger... Hvad? Jamen... Jeg er jo ikke julemand længere. Det er den hurtigste barbering, vi nogensinde har gjort os. Ja. Tak, lille mor. Jeg synes, det var bedst sådan. Nej, ikke her, Fifi. Ikke med alle de mennesker. Hvor i alverden kan julemanden dog have gemt det på brevvand? Hvis du vil komme ud til os med stierne, nu! Glem det! Festen er slut! Jeg kan ønske jer det hele til jul af den rigtige julemand! Vi vil have varerne, nu! Jeg tror tilbage! Jeg er ikke julemand længere! Lad ham være! Gå hjem til jer selv! Ja, giv mig stenene, mor. Ja, Fifi. Nej, jamen, jeg tror ikke, du kunne lide dem længere. Ikke mere skylderi, vel, Fifi? Nej, ikke mere af den slags. Nej, de her, de er kun til julemanden. Ellers så skarper de ondskab. Vi kunne få Hansen og Hansen til at sende det med posten. Hansen og Hansen skar ikke noget! Det er simpelthen give nogen fra den håb derude til sten, og Holm og Olstrup er smadret og lagt i ruiner for altid. Ja, hvad så, Fifi? Ja, hvad så? Jeg tager selv op med dem og afleverer den til julemanden in person, om jeg så skal svømme hele vejen. Jamen, jeg troede, at de var vrede på dig, fordi du havde taget stenene. Nej. De tror bare, at jeg er en fritidsdykker, der har svømmet vild. Jeg ønsker mig, at jeg står midt i julemandens kongsgård.
Hvad var det? Anden. Kan det være brev, Anden? Det var nede hos Luffe. Jeg synes mere, det lød som ham der. Fritidsstykkeren. Ja, sådan lød det også sidst. Så behøver vi ikke at sende besked nogen som helst steder hen. Hvad snakker I om? Jeg glemte at aflevere det her. Stenene er tygt! Ja, pas på dem! Det er noget dævelskav, de er kun til julemanden. Hvorfor tog de de sten? Kendte de legenden? Ja. Sæt dem her. Nej tak, det er ikke nødvendigt. De står og drypper på gulvet. Nej. Undskyld. Er de nu svømmet forkert igen? Ti stille, Lunde. Vi må have sat dette her i system. Hvorfor tog de de sten? Svar! Ja, det er rigtigt, herr Mortensen. Tak. Nå! Jeg kom jo til at tage dem, stenene. Og jeg lagde nogle andre, som... Jeg ved godt, at de ikke virkede. Men jeg ville jo så gerne være julemand, forstår de. Og det var for så vidt ikke, fordi jeg ville være julemand. Og jeg havde jo også skrevet og spurgt først, og hvis julemanden nu boede i Holm Aarstrup, og det skulle så have været mig selv. Men da julemanden ikke svarede, og så var Holm Aarstrup blevet berømt og rig og kendt, og ja, det, nu kender de den ikke, men det er sådan en dejlig lille by. Og hvis nu, jeg gjorde det kun for byens skyld. Nu er de alle sammen helt gale i hovedet. Og det er stenene, der har ødelagt det hele. Jeg vil ikke have dem. Og nu har de dem. Og de er til julemanden. Undskyld. Ja, det var meget, meget forkert gjort. Jeg ved det. Ikke alt sammen. Hvad vil have? Ikke alt sammen. Det var forkert at tage stenene. Men det var rigtigt at lægge dem tilbage. Ja, det var der ikke mange, der ville have gjort. Nej, de ville bare have ladet dem ligge og lade som ingenting. Ja, eller brugt dem til alt muligt dårligt, ja. Uden at stoppe ja, op. Ja, det er faktisk ja. Rigtigt. Jeg håber jo bare, at jeg kan gøre det godt igen. Jeg måtte vel ikke have lov til selv at aflevere dem til julemanden. En person. Nej, det kan der ikke være tale om. Hvad kan jeg så gøre? Ja, altså, vi er jo bagud med julegaverne. Så hvis de kan lave noget legetøj. Vi har nemlig en legetøjsmaskine herovre, som andre ikke kan finde ud af. Nej. Nej, de kan bare blive siddende her, for nu tager vi ud og overrækker julemanden stenene. Ja, han bliver helt vild i varmen. Ja. Varmen. Ja, vi er frygtelige kede af fru Fifi Jørgensen. Vi ved ikke rigtigt, hvad der gik af os. Vi blev alle sammen helt tosset. Ja. Også Hansen der. Ja, absolut. Jeg forstår det ikke. Jeg plejer ellers altid at være så flink. Ja, det er rigtigt. Hansen plejer at være meget flink. Ja, det var Hansen også. Og vi er aldrig uvenner. Jeg plejer heller ikke at gå rundt og ødelægge folks vinduer. Det gør jeg ikke, men jeg skal nok få dem repareret. Ja, vi har lavet noget kaffe. Ja, altså kære fru Fifi Jørgensen. Vi skal nok hjælpe dem alle sammen, så godt vi nu kan. Men sig mig engang, hvor er egentlig deres mand henne? Han er op hos julemanden. Jamen, det er rigtigt. Ja, det var det også sidste. Se, hvad vi fik ud af det. Tja, nu bliver det nok aldrig mere rigtig jul. Nej, det har de ret i, Hansen. Det bliver aldrig mere rigtig jul. Jo, det gør det jo netop derfor, at Fifi er taget op til julemanden. Jeg er ikke for at sige noget for Fifi Jørgensen, men den har vi faktisk hørt før. Jamen, det passer. Han er oppe hos julemanden, og... Åh, nej. Hvis han nu ikke kan komme ned igen. Ja, det er meget trist. Det er ikke så rart. Nej, men det er måske bedst sådan. Jeg vil tale med den nisse. Her på Fifi Jørgensen, deres mand var ikke rigtig nisse. Ikke Fifi, nej, jeg vil tale med den nisse. Han skal få Fifi her hjem igen. Hvilken nisse? Ja, nissen, ham der tog posten. Nej, altså, det er Hansen, der tager posten. Ja, i tæt samarbejde med Hansen, selvfølgelig. Nissen skal få Fifi tilbage igen, og jeg ved, hvor han bor. Gør plads!
Jamen, nej. Lad hende bare gå. Det, jeg tror, hun har fået et mægtigt stort chok. Ja, det er så sandt også slemt for vi andre. Ja, det bliver nok aldrig jo. Nissen. Jeg skulle jo gerne være først. Det... Hvorfor det? Ja, fordi det er da mig, der skal overrække ønskestenene. Ja, hvorfor egentlig det? Ja, fordi det er jo mig, der har den. Det. Tror I, julemanden vil bruge dem til at trylle med? Selvfølgelig. Og når det er bare ham, der gør det selv, jamen, så kan der ikke ske noget. Åh, så tryller han. Og han tryller og tryller og tryller. Og så bliver alting godt. Ja. Og så får vi masser af ris til grød. Det er meget, meget svært at finde ønskesten og få den bragt til julemanden. Snak nu, olde knas med kvasten, må man altid holde huen rød. Er der ikke mere ris i lasten, så tager skeen i den anden rød. Er man træt og hænger lidt med huen, og er nissenæsen kold som sne, har du hængt med øret hele ugen, så tag grøden i den anden ske. Bliver kagemænd og klein og brøllet, og er kagerullen købt på plads. Er det hele lige til nisseøllet, skulle du tage og gøre ligesom os. For nissebanden er aldrig særlig sen til at finde ønskesten. Og nissebanden for det gjort, før du fortalte til en. Midt i is og sne og kulde har vi klaret, hvad vi skulle. Fundet stenene, begge to. Vi går sammen med hinanden ud til selve julemanden. Hvor vi bare siger, værsgo. Ja. Nissebanden siger, her er de. Forstår de? Han har jo villet det så godt, og det hele. Og så gik det alt sammen helt skævt. Og de alle sammen helt... Og Fifi, han er taget op til den julemand igen, og jeg vil have ham hjem. Ja, Fifi altså. Jo, julemanden, han må også, men det er jo... Han er min mand, og vi er jo begge to så vant til ham. Jamen... Øjeblik. Ja. De sagde altså, de kendte til legenden om ønskestenene. Ja, desværre, ja, for det var jo sådan, at... Hvor kendte de den fra? Fra brevet. Jo. Altså, vi har været her før, og de var ikke hjemme. Og vi kunne ikke så godt vente, for Fifi, han har jo så meget. De brød altså ind. Undskyld, men der lå det der brev. De og deres mand har læst brevet fra julemanden. Jamen, jeg sagde også til ham, at det var meget forkert. Øjeblik. Ja, undskyld. Det her var det værste, der kunne ske. Det værste overhovedet. Nu er der kun én ting at gøre. Hvad skal vi gøre? Håbe. Hvad? Kan vi ikke gøre noget? Jeg vil have Fifi hjem. Har de slet ikke klædt på til at være på? Vi kan kun håbe på, at deres mand virkelig afleverer stenene. Er der ikke andet, vi kan gøre? Jo. Hvad? Vente. Når vi nu kommer op til julemanden, så stiller I op på en række bag ved mig. Og synes I så, jeg skal sige, det er mig en stor ære at overrække de forsvundne, men nu tilvejebragte ønskes
Stene. Eller skal jeg hellere sige, som repræsentant for Nissebanden, er det mig en usigelig fryd at komme med... Værsgo. Ja. Ja, ja, det var da en god idé. Ja. Vær så god. Skal han ikke trylle? Det var da underligt. Han går jo bare ud på isen. Væk fra kongsgården. Julemanden ved nok, hvad han gør. Julemanden ved, hvad han gør. Nu bliver det jul igen. Når bare han får stenene, han er den eneste, der kan hable op med dem. Og her sidder jeg, Fifi Jørgensen, alene i julemandens kongsgård. De stoler på mig, næsserne. Lad mig være helt alene. Ja. Åh, hvor har jeg dog været dum. At jeg kan ikke lade være med at sige til mig selv, Fifi, hvor har du været dum? Jeg vil bare gerne hjem til lille mor. Nej, jeg kan ikke holde til det. Jeg må foretage mig noget. Jeg må gøre noget. Ja, det vil jeg. Jeg vil hjælpe. Fordi jeg har været så dum. Ja, hvad kan jeg gøre? Jeg kunne vaske op. Eller jeg kunne hjælpe med legetøjet. Det er bare ude med legetøjet. Ja, det er klart. Jeg har altid været en ren blishørende til mekanik. Og vi skal bare have ryddet gulvet her. Og nu skubber vi legetøjet. Åh, vi skubber. Ja, der skal være god plads til at legetøj. Så du går over i kroppen her. Du står og skammer dig der. Så skal vi have dig i natten. Ja, der kan I to være i publikum. Og så mangler vi lige at få dig lidt der. Ja, så er vi færdige. Nej, det er vi ikke begyndt endnu. Vi starter her, så er vi op med det. Og dødt, mand. Og så skal jeg trække det. Altså, nu er den røde lygte allerede kommet ud, så kom med jer. Skynd jer lidt, de bliver ordentligt overrasket, når de kommer hjem. Og vup, så har jeg lavet en masse julegaver. Kom nu, toget er kørt. Bommen kører op nu. Oh.